Og der er ingen tvivl om, at vi gjorde os rigtig mange tanker, og ikke mindst lavede rigtig mange kalkulationer på, hvad er egentlig bedst for os? Et manuelt drevet lager, eller skal vi have noget hjælp af nogle robotter? Grunden til, at Skov har valgt en højlærerløsning, er simpelthen for simpelthen at effektivisere både ind- og udlæring. Det kræver i sagens natur meget lidt plads at have et højlærer kontra et manuelt lager. I et højlærer opbevarer du jo pallerne i 42 meters højde, og i et manuelt lager der ligger vi sådan på maks 10 meters højde. Vi valgte at sige, at fremtiden det er et fuldautomatisk højlærer, og vi kan se, at når vi summerer det hele op, så er det billigere at få en palle ind og ud igennem et lager med et fuldautomatisk højlager, end det er at gøre det manuelt. I princippet så afleverer du pallen, en palle til højlæret, og så er den væk. Så ser du den ikke længere, du skal ikke arbejde med den længere. Den er nu bare oprettet i højlærets VMS-system, der fortæller Apports VMS-system, den her palle den står nu her, og den står stille og roligt. Indtil en uge, en dag eller 14 dage senere, hvor Apport siger, nu skal vi altså bruge den her palle, så kommer den ud til rette tid og rette sted, når vi er klar til at have brug for den palle. Det er den primære fordel ved højlærerteknologi.